Hej så folkens, det er Flødebolle her, og i dag skal vi spille noget Christmas Story, også selvom jeg optager det før jul, men den kommer nok først ud efter jul. Så men, jeg håber I vil se det alligevel. Så lad os se her, vi skal have... Vi går over på... Nej, hvad gør vi? Lad os så se. Hvornår kører den? Det kan vi ikke se herindefra. Det der er en fejldesign. Den kommer nu. Glædelig jul alle sammen. Jeg sætter noget mælk og kage ud til julemanden. Åh, oh, come on. Julemanden er ikke rigtig. Tal for dig selv. Nogle gange så er de mest rigtige ting dem, vi ikke kan se. Nå, hvis vi ikke går til seng, så kommer... huset skælver. Hvad sker der? Hvad sker der udenfor? Jeg er ikke sikker, men lad os gå ud og tjekke det ud. Alle sammen ombord. Næste stop, Nordpolen. Hvad er det? Det her, det er Roblox Express. Vi er til at se julemanden i Nordpolen. Jeg ved ikke, skulle vi gå? Det her, det er en okay, så nu går vi til Nordpolen. Velkommen ombord. Vi har en lang rejse foran os. Før vi fortsætter, vil jeg give jer en gyldne billet. Du må ikke miste den, og du vil ikke komme tilbage med os. Det var dejligt. Tak jo. Tak. Vi er næsten. Så ud som vi stod ind i noget. Lad os gå og se, hvad det var. Ho, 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 ho. Glædelig jul, børn.
Det er julemanden. Vi er på vej til din workshop. Ingen må komme ind i Nordpolen, Daniel. Hvorfor ikke? Ja. Fordi jeg kidnapper sådan alle gaverne ved mine. Jeg vil sørge for, at... Åh, det er tilbage til toget. Hvad er der sket til julemanden? En ond julemand har taget over Nordpolen. Vi er nødt til at komme til Nordpolen, hvis vi ikke. Der vil være ingen jul og ingen gaver. Vi er der næsten. Vær klar, børn. Det her, det er så langt toget vil tage os. Men her er vi. Af Nordpolens indgang. Hvorfor er der to huller? Det ser ud til, at det er en ond julemand. Ja. Vi er så tæt på, vi kan bare vade over der. Eller ikke. Vi er nødt til at gå. Pas nu på, du står i vejen. Nej, for den der. Nu har jeg jo mistet den golden ticket. Og min kakao. Også bare fordi hun stod i vejen. Det her sted, det er tomt. Jeg ser ikke engang nogen alfa eller nisser. De er sikkert lukket inde i et rum ved en rigtig julemand. Vi er nødt til at gå og finde den. Ser ud til, at vi har nogen. Jeg sagde ingen, vi sætter til Nordpolen.
I skal jo ikke... I skal... Der var den ene. Men jeg har altså ikke så meget liv. Får jeg liv igen? Ej, jeg får mig. Det koster 100% held. Se, jeg tror, at julemanden er i det vindue. Lad os gå og befri ham. Tror jeg så lige, vi køber 100 liv. Det her skulle lede os til Jantan rum. Og gå slow. Hvorfor det? Jeg hoppede altså. Kommer jo til at bruge alt for mange Robux på det her. Jeg gør det for jeres skyld. Så vi kan se, hvordan endingen er. Se om vi overhovedet kan komme hjem, når vi har mistet vores skyldende billet. Der er lidt I børn er her for at redde mig. Julemanden vil nævle. Den der onde. Find nogle sakse til at klippe mig op. Der var en saks her. Tak så meget. Vi er nødt til at gå tilbage til min slæde rensdyr for at komme tilbage til kontrollen. Se, den onde Santa er, den onde julemand er på taget. Din runder over. Rudolf, attack. Så fik vi den ene i hvert fald. Så fik vi den anden. Okay, I vinder. Jeg overgiver mig. Der er ingen, der gav mig gaver, da jeg voksede op. Jeg vil bare se, hvad det var. Jeg tror aldrig, vi finder ud af det. Vi klarede det. Vi redder julen. Nej, børn.
Du reddede julen. Alle børn i verden kan få deres gaver nu. Og lad os sætte lys på juletræet. Eller tænde det juletræet. Det er smukt. Og glædelig jul til alle, og godnat. You beat Christmas. Nå, det var da en meget fin lille historie. Selvom vi brugte nogle Robux på det. Nå, man kunne godt komme hjem uden den gyldne billet. Eller også er det julemanden, der har gjort det. Jeg vil sige tak, fordi I så videoen. Smid meget gerne en like, hvis I kunne lide den. Smid meget gerne en kommentar. Del meget gerne med venner, bekendte og familie. Og hvis du ikke allerede har gjort det, så husk så lige at subscribe, så der er mere for fremtidigt indhold på min kanal. Og så ses vi bare i næste video og eller livestreams. Farvel, folkens.